Vi byder velkommen til Leif Grønbæk Larsen, der vil fortælle os lidt om sin barndom i gamle dage på børnehjem. Leif, hvordan gik det til, at du havnede på et børnehjem? Ja, det startede jo med, at jeg blev født i Odense, og så blev min mor syg, og hun døde, inden at jeg var et halvt år. Og min far døde, da jeg var 4 år. Og så kom jeg så til min faster i Vissenbjerg. Og der voksede jeg op, indtil jeg var 10 år, under meget fattige vilkår. Min faster var enlig, og havde ikke nogen indsigt. Men min bedstefar boede der også, og han havde så selvfølgelig sin aldertrante. Og det var sådan set i store træk, hvad vi havde at leve af. Det var så lidt, at min faster hun fik af kommunen for at have os. Det var både mig og min søster, der voksede op med min faster. Og der blev jeg så, indtil jeg var 10 år. Og lige inden jeg var 10 år, der blev min søster flyttet til et optagelseshjem i Svendborg, fordi min faster var blevet så syg af astma og bronkitis, af at stå og vaske i folks skokæler og knokle rundt på tørmosen og for at skabe til dagen og vejen, og så plukkede vi bær om sommeren også. Solbær og reps, kan jeg huske. Og ret kort efter kom der så nogen og hentede mig og kørte mig til Odense på et børnehjem. Og det var sådan set, hvad jeg kalder ret uheldigt. For mit vedkommende i hvert fald. For det var et skidt sted, det var Ålykkegården i Odense. Der havde vi det ret godt. Og jeg havde slet ikke i hvert fald. Jeg kunne ikke rigtig trives der. Jeg var sådan lidt misundelig på min søster, hun var kommet i privat pleje. Det kom hun nemlig senere, efter hun havde været på optagelseshjem. I 9 måneder, så kom hun ud i privat pleje. Det var jeg sådan lidt misundelig over, men det var der så ikke noget at gøre ved, for dengang var det sådan, at der ville de faktisk ikke ret gerne have en dreng. De ville alle sammen, der ville adoptere, de ville helst have en bi. Sådan var det. Men ja, jeg synes ikke, at jeg havde det ret godt, det ude på Ålykkegården. Og en dag besluttede jeg mig også til, at jeg ville stikke af derudfra. Og jeg var den første og den eneste, der nogensinde havde prøvet at stikke af derudfra. Så da jeg skulle på vej til skole, så vi er bare gået forbi skolen og så gå til Vissenbjerg. Fordi der vidste jeg, hvem der havde kørt mig derude. Så vi op og lave vold til dem og sige, at jeg ikke kunne komme i privat pleje. Der var noget med, at du fik en kammerat til at hjælpe dig lidt med. Jamen, ham mødte jeg så på vej skolen der, så siger jeg til ham, kan jeg ikke få din madpakke i dag? Hvorfor skal du have det? Jo, jeg stikker af herudfra i dag, og jeg ved ikke, hvor mange dage det var at gå til Vissenbjerg. Men jo, så fik jeg hans madpakke. Men inden klokken den var 11, der var jeg allerede nået til Vissenbjerg. Så jeg fik slet ikke brug for nogen madpakker. Men kan du sige lidt mere om, hvorfor det var, du stak af? Hvordan det var at være der? Ja, det kan jeg da godt. Jeg havde fået temmelig mange tæsk dagen før. Så jeg havde så mange striver over ryggen, at jeg mente selv, at nu var der en god grund til at stikke af, og nu kunne jeg da vise, hvordan det så ud, og bevise, at jeg er på tæsk.
Så var det blevet forbudt dengang? Nej, det tror jeg simpelthen ikke. Det har været, du har været 12-13 år? Ja, 53 cirka. Eller 52, det er omkring, ja. Ja, ja, jeg har været 12-13 år, ja. Men hvad gjorde de sådan, eller hvad var der grund til, hvis man fik tæsk? Jamen det, jeg kunne for eksempel ikke gå ned af en trappe uden at næsten at møde vores anden. Og hun kunne finde en fejl på mig hver gang, uanset hvordan. Så var der noget tøj, der sat forkert, eller jeg havde beskidt negl, eller hænderne ikke var ikke rene nok, eller ja, måske røven. Noget tøj i stykker, eller et eller andet. Hun kunne lige finde en fejl med det samme. Og så fik jeg et par øvrigt, og så skulle jeg op til forstanderen og stå ret deroppe bagefter. Og det var ikke nogen sjov sted at komme ind, for det var sådan en lille fast mand. Men han var temmelig stærk. Han tog os her i købmanden her, og så ruskede han os. Så vi var øm i flere dage, og så slog han med den anden hånd. Og han næsten løftede os fra jorden også, samtidig med. Så det kunne vi mærke mange dage efter, når vi havde været derinde. Så det var ikke særligt smart. Men det var så hans metode. De var sgu lidt sadistiske. Dengang synes jeg godt nok. Men da jeg så kom til Vissenbjerg, der gik jeg op til kommunemassen. Det var ham, der havde været med til at køre mig på børnehjem dengang. Der var det en socialudvalgsformand, Gissager, der boede nede i Bred, og så var det kommunemassen, der sat på kontoret og styrede faktisk hele kommunen dengang. Det kunne han næsten gøre en mand. Og der tog jeg op til ham, og så sagde jeg, ja, stukken af derude fra, ja. Og jeg vil ikke være der mere. Jeg vil gerne i privat pleje, ligesom min søster er kommet. Ja, så ringede han rundt en 2-3 steder og snakkede med nogen. Og så nok forklarede, at jeg var i gode hænder nu, og nu skulle han nok slappe, og jeg kom tilbage. Og det var så, hvad der sådan set skete, men nu var det lørdag, og der var det så meget almindeligt brugt dengang, og der fik vi som regel at spise pandekager og ølbrød om lørdag. Og det fik vi også op ved hans kone den dag, så der var vi oppe og spise det oppe først, og så kørte han mig ud på Ålegården igen. Og så er de så lovet, og de skulle nok lade være at slå mig mere. Og det holdt de sådan set også. Men så lige pludselig en, ja, der var, jeg ved ikke, hvor lang tid der var gået, der var gået et halvt år, eller måske lidt mere, det ved jeg ikke. Det kan jeg ikke huske. Så kom forstanderen lige om morgenen, og så sagde han, nej, du skal ikke i skole i dag. Skal jeg ikke i skole i dag? Hvorfor skal jeg ikke det? Nej, du skal rejse. Skal jeg rejse? Hvor skal du rejse hen? Eller hvor skal jeg rejse hen? Du skal på drengehjem. Skal jeg på drengehjem? Det var noget forfærdeligt noget. Det var altid sådan, vi havde altid fået det ved. Hvis ikke du er ordentligt, så kan du komme på drengehjem. Så det måtte jo være slemt. Når nu vidste, hvordan vi havde det her på Ålegården, så var det ikke nogen drøm at skulle på drengehjem. For det måtte jo være endnu værre. Det resulterede så i, at pludselig så kom der så en bil, og det var så med kommunemassen og socialudvalgsformanden igen. Og så kørte de mig så fra Odense af, og så over til noget, der hedder Landerup Gård. Det var drengehjem. Og
jeg tog brød det hele vejen over, for jeg var så bange for, hvordan det nu skulle gå, når nu jeg selvfølgelig havde skidt på ålekorn, og så skulle det over, hvordan det så ville blive. Hvor lå det så henne? Landomgård. Ja. Det ligger i en trekant mellem Vejle og Fredericia og Koldinge. Trekantsområdet, det er. Men jeg fik så ikke nogen snak med nogen voksne derovre. Jeg skulle bare blive stående der, indtil de havde været nede og afleveret mig. Og snakket med forstanderen, eller hvad de nu skulle snakke med, det ved jeg ikke. Så kom der en stor dreng, der var lidt større end mig. Og han ville så åbenbart lige have mig afprøvet. Lige med det samme, så det startede med en slåskamp. Men jeg var da så heldig, at jeg nåede at række mig ud af det og klare mig. Så der fik jeg da et point der, at jeg ikke fik sæsk. Og det var så en heldig dag at komme på Landopgård, når det egentlig skulle være. Fordi storken, den kom altid. Nu mener jeg, det var den 4. april. Da den kom 3 gange i træk samme dag. Og den dag, storken kom derovre, det var en fridag på skolen. Og så måtte de begynde at løbe i bare til her, frem for at skære en i træsko. Så det var noget, alle drengene var glade for, når det var af storken kom. Og den kom så lige den dag, hvor jeg var der, og jeg mødte sammen med den. Så jeg kom faktisk over med storken. Der var nok nogen, der ville synes, det var til at overse fornøjelsen ved at rende i barter i april. Ja, men det var heller ikke sjovt, at altid skulle rende i træsko. Vi kunne ikke løbe ret stærkt i træsko. Så vi behøvede sig heller ikke at gøre det. Nå, det var ikke tvungen. Ja, det var træskoen, der var tvungen. Ja. Indtil. Ja. Da så de var kørt, så kom jeg forstået, nej, det var så om aftenen. Efter vi havde sunget aftensang og aftenbøn og så videre, så kom jeg forstået hen til mig, så siger han, Leif, du kan lige gå med mig op på kontoret. Nå, tænkte jeg, ja. Det må jeg så gøre, jo. Og det var sådan en, ja, han så rar venlig ud, en mand på 70 år. Og han har så været gift, men fik aldrig nogen børn, og hans kone, hun døde meget tidligt. Så han har sådan lagt hele sit liv i Landopgård, og gjorde alt, hvad han kunne, for at det skulle køre fint og godt. Men rar og venlig mand på den 70 år, og vi kommer så op til hans kontor, og så siger han, at vi går ind i den blå stue. Og der satte han sig så ned på en lænestol. Og så sagde han, du kan lige sætte dig her, Leif, sagde han. Så satte jeg mig der, og så tog han udenom mig, og så sagde han til mig, nu skal du ikke tro, at du er kommet her, for du skal straffes. Det er du slet ikke. Nej, du er kommet her, for du skal have det godt. Og er der noget, du er ked af, og det er lige meget, om det er om dagen, eller det er om natten, eller om aftenen, eller lige meget, hvordan noget er, så kan du bare komme og snakke med mig om det. Og du skal ikke banke på
kontordøren. Du skal bare gå lige ind. Du bare kom. Og ja, det var første gang, jeg sådan havde følt, at der var nogen, der sådan havde taget en lille smule sig af mig. Og sådan det første venlige, at jeg har mødt sådan rigtig, det var faktisk ham. Og det viste sig så også, at vi kom også godt nok kunne være det samme. Der var ikke noget. Jeg har aldrig nogensinde haft noget udstående. Og vi var FDF'er, spejdere, og vi havde nogle pragtfulde ture. For eksempel til sommerlejren, der gik vi, og vi var 5 dage om at gå fra Nannergård af, og så ud til Bjerregård, ude af Holmslands lidt. Og så havde vi teltet med, og vi havde vognen til at trække det hele med. Og vi havde orkester med, og når vi kom frem om aftenen, så spillede vi fodbold mod de byer, at vi kom til. Og vi vandt næsten altid. Og derhjemme, når jeg så i pinsen, der cyklede vi derude. Det gjorde vi på en dag. Der var alligevel 135 km. Så det var helt godt skolen. Og 5 dage gik vi for at komme de 135 km. Og der havde han også egen miler på den hele sommerlejr op at stå. Han har kørt 100 tønder af jord. Det er jo på Holmslands lidt af sin egen penge. Og det blev så givet væk videre til en institution, efter han var død. Så han gjorde virkelig, hvad han kunne, for at alle skulle have det godt. Og derhjemme, der havde vi også en lille skov ved siden af Landopgård. Og der kunne vi også, der havde vi havde nogle hytter. Jeg havde for eksempel en hestevogn. Der var bygget op med, så den var lukket, så der var både brændovn derinde i, og det hele. Og så kunne vi så tage ned og overnatte dernede i skoven, og kunne gå ned i køkkenet og få noget sukker med, og så vi kunne lave noget karamelstænger, og hvad vi ellers kunne finde på, noget havregryn og så videre, ja. Vi havde rigtig dejligt frit liv derovre, synes jeg. Jeg kunne ikke drømme om på nogen måde at få den tanke om, at jeg vidste ikke af derfra. Men jeg ved godt, at der er mange, der vil sige, at vi har det sgu ikke godt der. Og det skal du ikke sætte at sige, for det havde vi ikke. Og der var mange, der drømte om at stikke af derfra. Der var også mange, der stak af en gang imellem. Men for mit eget vedkommende, der vil jeg sige, der var det virkelig positivt der. Og det synes jeg også, at det burde have været for de andre, men det er jo mange gange sådan, det siger vi også, at dem, der var inde som soldater, ikke også, at det var dem, der kom fra de ringeste hjem, eller dårligste kår. Det var dem, der kritiserede maden allermest. Og sådan tror jeg også, det var her, at det alle dem, der lavede røget over det, det var nogen, der ikke havde haft det så godt hjemme, som de havde herovre, det tror jeg. Men det er selvfølgelig op til enhver jo. Nogen kunne lige være der, nogen kan selvfølgelig ikke. Men der synes jeg, det var et positivt sted. Og det var virkelig et dejligt drengeliv. Vi var 70 drenge. Og ja, men nødt til at næsten lære at klare sig selv sådan et sted. For ellers så kan vi hurtigt komme lidt på den, når vi er så mange drenge.
Nå ja, der var noget slagsmål med hinanden. Ja, det kan jo ikke undgås. Oh, ja. Så kunne det jo godt være, at der var nogen, der stak af, fordi de ikke kunne klare sig. Jo, det kan jo også ske, ja. Ja. Jo. Var der så kun ham til at passe på 70? Nej, der var der mange lærere. Og... I gik i skole på drengehjemmet? Ja. Vi havde skoler, ja. Det. Og der var jeg så et år og 3 dage. Så blev jeg konfirmeret og sendt ud tjen på en gård. Og der havnede jeg så i Vissenbjerg igen. Og det var også et godt slag. Jeg kom op på tjen ved en, der hed Carl Larsen. Og han var i sognerådet for de konservative. Og vi var 2. En karl på 18 år, og så mig. Jeg var så knægten. Og vi havde værelse inde i stuehuset. Det var meget uhørt på det tidspunkt. Men det havde vi. Og når vi havde haft vores sko på, kunne vi bare sætte dem uden for døren. Så næste dag, så blev de pudset. Så det var meget, meget, meget fint sted, vi var kommet. Det var svært at finde så godt et sted at være. Der var jeg også meget glad for at være. Så efter det halve år, så kom jeg på efterskole. Det var nær oppe i efterskole. Og der kom jeg så sammen med min søster igen. Hun kom også det halve år på efterskole. Så der stod vi så igen. Og var sammen i et halvt år der. Derefter kom jeg så i lære som murer. Var det noget, du blev spurgt om, om du nu ville på en gård, og du så ville på efterskole, og du så ville være murer? Nej. Det blev bare lavet? Ja, det blev bare lavet. Og jeg vidste jo heller ikke, hvad jeg ville. Den ene dag ville jeg være bager, og næste dag ville jeg være mad, og så ville jeg være murer. Og så lige pludselig havde jeg fundet en plads, der måtte jeg så som murer. Det synes de, det var et godt håndværk. Så det skulle jeg bare tage. Nå, det var da sikkert op. Jeg vidste jo ikke, når jeg aktivt var en mur, han lavede. Jeg vidste, han lavede noget med mursten og mur til hus op. Men altså, alt andet vidste jeg jo ikke. At det var ham, der satte fliserne op også, og så videre. Der var mange detaljer, jeg ikke kendte jo. Så vi ved jo ikke så meget, den er der alligevel. Vi siger bare, at det vil vi gerne prøve. Eller være. Og så kan det næsten blive, hvad det kan være alligevel. Og det er, altså, jeg har aldrig fortrudt. Og jeg var allerede som 21 år, der startede for mig selv, og har været selvstændig næsten lige siden. Men hvad så, den læreplads, var det et godt sted? Ja, det var det. Så boede I ved mester? Ja. Og de hjalp så mig så med tøj og så videre, ja. Så var jeg fik købt noget tøj og så videre. Jo. Nu, dengang med din far, kunne du fortælle os lidt om, hvordan det gik til, at han døde der? Nej, for da, jeg var kun 4 år, jo, så vi har ikke oplevet ham sådan rigtigt. Nej, men du har da fortalt sådan lidt om... Ja, men lige hvordan det gik til, det har jeg ingen anelse om. Det har jeg aldrig fået at vide, rigtigt. Men så det, da du blev uddannet murer,
De havde så det var kun almindelig murarbejde, eller murarbejde, de lavede. Så der, hvor du blev skorstensmurer, det var så bagefter. Det var bagefter, ja. Jeg tog ud og lærte det, og så specialiserede mig i det. Og det var så et stort træk, det jeg lavede resten af min tid, jeg havde sagt. Der så har jeg så også sættet i kommunalbestyrelsen. Og jeg har også sættet i socialudvalget. Og der mente jeg, havde gode muligheder for at gøre en indsats, og det mente jeg selv, at jeg var meget velegnet til socialudvalget. Det var et af mine områder, hvor jeg godt ville gøre en hel del. Men det er selvfølgelig begrænset, hvad jeg kan gøre. Når du fik ikke sådan din vilje igennem? Og det har jeg nok fået en gang imellem, men altså, ej, altså, hvis jeg var enig i alt sammen, det store træk for, kan lade sig gøre jo. I dag så er det jo mere sådan med tvangsfjernelser, hvor at børn bliver sendt på. Men har du indtryk af, at der blev fjernet for mange eller for få? Jeg synes jo, at et dårligt hjem er bedre end ingen hjem. Jeg synes, at jeg bliver fjernet for mange. Men det kan vi have aldrig blive enige om. Jeg har selv kun været med til én tvangsfjernelse i kommunalbestyrelsen eller socialudvalget. Men der var jeg den eneste, der stemte imod. Der var to andre, der også godt ville have gjort det. Men så undlod de at stemme i stedet for. Og så, det kan vi jo godt bruge til noget. Nej, det er nok med almindelig flertal. Ja. Ja, ja. Og så er det nærmest en dommer, der sætter og afgør det hele. Og så er der måske nogen, der ikke lige kan få sig selv til at sætte sig sin dommer imod. Det kunne jeg godt føle, at det var sådan også. Men jeg har altid menet, at vi skulle sige, hvad vi mente. Og det har jeg gjort. Men det barn blev tvangsfjernet alligevel, uanset hvordan det var lidt. Og det var der så et flertal for. Så det er den eneste tvangsfjernelse, jeg var med til. Og den vi også har forhindret, hvis jeg kunne, men det gav jeg ikke. Flertal, hvor er de ret, end de har det der. Sådan er det jo. Ja. Ja, men vi siger tak til Leif for at få et indblik i fortidens sociale forhold der, og det var spændende at høre om, at der så også var nogle ordentlige steder. Det, man hører næsten kun om de grimme steder i dag. Men tak for i aften.